Viden om læreprocesser er vigtig, fordi verden er ikke færdig med os endnu, for at sige det kort. Vi skal hele tiden tilpasse os nye omstændigheder, vi skal hele tiden tilpasse os ændrede forhold, både i professionerne, i institutionerne og i samfundet generelt. Mit navn er Lars Bang Jensen, og jeg er lektor her på Aalborg Universitet. Hvis man læser master i læreprocesser, så får man det første en mulighed for at spare sin professionsviden med andre, der studerer på uddannelsen. Man får også en stor redskabskasse, hvor man kommer tilbage til sin gamle praksis og kan hjælpe med at videreudvikle den. De studerende på masteruddannelsen, det er en divers gruppe. Fælles for dem, kan man sige, det er, at de alle sammen er nysgerrige på deres egen praksis og på deres profession, og hvordan den hænger sammen med andre professioner. Studiemiljøet på master- og læringsprocesser, det består af to ting. Det består af gruppearbejde, de studerende imellem, og det består af forelæsninger. Jeg mener selv, gruppearbejde er den væsentligste ting her, fordi det er her, hvor de studerende, de kan udveksle deres professionserfaringer og den rygsæk, de bærer ind i master- og læringsprocesser. Sådan en diversitet og en udveksling studerende imellem, den giver et rigtig, rigtig godt læringsmiljø, og det gør muligheden for, at man får det her blik for andre professioner, men også for sin egen profession, så det skærpeste blik. Også i forhold til at løse problemerne i de professioner, man er nu arbejder i. For det andet tænker jeg, at de får det her meget systematiske blik på praksis og på at undersøge problemstillinger i deres egen praksis. Det vil sige, at sygeplejersen lærer at undersøge problemstillinger, som er helt unikke for institutionen, sygehus, kan man sige. Læreren, de lærer at undersøge problemer i skolen, og hvordan de løser dem som professionel samarbejde med børn, naturligvis. Underviserne på uddannelsen har ofte deres forskning som det, de står og underviser i. Det vil sige, hvis der er en, der forsker i skolehistorie, så underviser han også i skolens historie. Så der er en direkte linje mellem den forskning, vi bedriver som underviser på Aalborg Universitet, og den undervisning, som man bliver tilbudt på en master i læreproces. Det vil sige, at man er på sin vis ekspert i det, man står og fortæller. For at udvikle praksis, så kræver det, at man er kompetente medarbejdere. Det vil sige medarbejdere, som er i stand til systematisk at undersøge deres praksis. Det vil sige, at de kan indsamle ny viden om praksis og ny viden i forhold til de problemer, som man skal løse lokalt på de forskellige institutioner. Så de kompetencer får man på master- og læreprocesser. Man får evnen til at sammensætte undersøgelsedesign, der lige præcis undersøger den her minutiøse problem, vi står med ude i praksis.